Sådan. Hvad så? Jamen, det her den gode fe, hun er taget udskåren for at finde nogle urter. Hun synes, at hun er blevet syg. Jeg vil gerne ud og hjælpe hende. Jamen, pas på, fordi ja, der er nogle... der er nogle drager og nogle hekse derinde. Så pas på, vær forsigtig. Jeg vil gerne med, så lad os gå. Dumme krave. Barnemad. Lad os gå videre. Ja, jeg er klar. Hvis der kommer noget. Tak, I har reddet mig over for dragen. Og jeg har fundet urterne. Lad os tage hjem. Nu kan prinsessen blive reddet.